Lad os bryde brødet sammen ved hans bord. Lad os bryde brødet sammen ved hans bord. Når vi møder dig, Gud, i din sol og hans klare lys, vær nådig, Herre, mod os. Det var første vers af nummer 470. Lad os bryde brødet sammen ved hans bord. I Danske Salmebog. Noget være med jer, og fred for Gud, vor Far, og Herren Jesus Kristus. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Johannes i det 13. kapitel. Det var kort tid til påskefesten, og Jesus vidste, at tiden var kommet, hvor han skulle forlade verden og vende tilbage til sin far. Lige til det sidste blev han ved med at elske dem. Gud havde givet ham ansvar for. Sådan som han hele tiden havde gjort det. En aften var Jesus og hans disciple ved at spise. Djævlen havde allerede plantet den idé hos Judas, Simon Iskariots søn, at han skulle forråde Jesus. Jesus vidste, at Gud havde lagt alt i hans hænder, og han var kommet fra Gud, og han ville vende tilbage til Gud. Mens de spiste, rejste Jesus sig fra bordet, lagde sin kjole og bandt et forklæde om livet. Han hældte vand i en balje og begyndte at vaske disciplenes fødder, og bagefter tørrede han dem med det forklæde, han havde bundet om sig. Da turen kom til Peter, udbrød han, Herre, vasker du mine fødder? Lige nu forstår du det ikke, hvad jeg gør, sagde Jesus, men det vil du komme til senere. Aldrig i livet. Du skal da ikke vaske mine fødder, indvendte Peter. Hvis jeg ikke vasker dine fødder, er du ikke en del af mit liv, svarer Jesus. Så skal du ikke kun vaske mine fødder, udbrød Peter, men også mine hænder og mit hoved. Jesus svarede, den der har været i bad, behøver kun at få vasket fødderne for at være ren. Og I er rene, fortsatte Jesus. Næsten alle sammen. Det sagde han, fordi han vidste, hvem der skulle forråde ham. Da han havde vasket deres fødder, tog han tøj på, satte sig igen ved bordet og sagde til dem, forstår I, hvad jeg har gjort for jer? I kalder mig rabbi og herre, og det er rigtigt, det er jeg. Når nu jeg, jeres herre og rabbi, har vasket jeres fødder, så skal I også vaske hinandens fødder. Jeg har været et eksempel for jer. I skal gøre det samme, som jeg har gjort. Hør nu her. En slave er ikke vigtigere end sin herre, og et sendebud er ikke vigtigere end den, der har sendt ham. Amen. Måske så kender I godt fornemmelsen. I ved, hvad der burde ske. Og så sker der noget udvendigt. Måske en overraskelse. Jeg kan godt lide at vide, hvad der skal ske. Jeg bryder mig ikke ret meget om overraskelser. I dag er det skærtorsdag. En anderledes skærtorsdag end ellers. For alle vores sammenkomster er aflyst, og vi må ikke være sammen. Det er en slags uventet påske i år. Evangeliet er også fuld af overraskelser i dag. Det er kort tid før Jesus spiser sit sidste påskemåltid på denne jord. Han giver sig til at vaske disciplernes fødder, som om han var deres slave eller tjener. Han siger, at de skal gøre det samme og tjene hinanden. Og han er der sammen med sine 12 nærmeste venner. Det er kort tid før påskefesten, før påskemåltidet. Det er måltid, som jøderne altid fejrer deres påske. Men også her sker der noget uventet. For Jesus, han gør noget, der er uventet i denne påske. Det ved vi fra de andre evangelier. Han kalder brødet for sit legeme, og han kalder vinen for sit blod. Og han byder disciplene at gøre dette og huske ham i fremtiden. Det er nok den tekst, vi ventede at høre i dag, for skal torsdag. Ja, det er den dag i vores påske, hvor vi fejrer, at Jesus han spiste og indviede den første nadver. Måltidet, nadveren og fællesskabet får derefter en særlig plads i deres og i vores fremtidige kirke. De første kristne menigheder, de mødtes for at spise og drikke
Og det blev de ved med. Og sidenhen så blev det til den nadver, som vi fejrer i kirken hver evig eneste søndag ved højmessen. Og vi glæder os til, at vi igen kan fejre den i kirken sammen. Men lige nu, der må vi holde afstand, og selvom vi ikke er sammen, ja, så er vi stadig et fællesskab, det kristne fællesskab. Og nadver, ja, det er jo lidt svært at fejre uden dette fællesskab. Og dog, så vil jeg da opfordre jer til at gå ind på Lolland Falster Stifts hjemmeside eller deres YouTube-kanal og fejre nadver. For der indviger vores biskop den i Majbo Domkirke, og det vil jeg gerne opfordre jer til at gå ind og være med til nadver der. Så kan I fejre nadver. Ja, vi kan fejre nadver. Hver for sig. I år, der må vi nemlig fejre vores påske alene i de små familier. Og glæde os til, at vi igen må mødes og spise og more os sammen. Ja, hvis Jesus havde levet i dag, så havde han nok fået en bøde. For de var jo mere end 10 samlet på ét sted. Bare sådan en tanke. Men Jesus siger jo selv, at vi ikke behøver at være mange til stede, for han er jo der, hvor to eller tre er forsamlet om hans evangelium i hans navn. Og hvis vi er mindre end to, ja, så er vi jo ikke en forsamling, men alene. Men selv der, hvor vi kun er en, der hører han os, og han hører vores bønder. Han har lovet os det. Han har lovet os at være med os alle dage, ind til verdens ende. Og selvom det kan føles som en mærkelig skærtorsdag, en mærkelig påske, uden sammenkomst, uden hygge, så må vi stole på, at det snart bliver bedre, og at han er der og hjælper os alle sammen. Ja, han hjælper os igennem, også i denne påske. Amen. Og lad os bede Fader vor. Fader vor, du som er i himlene, hellige vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skylder. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, til dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Og modtag alle sammen Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit åsyn på dig og give dig fred. Amen. Og vi synger de to sidste vers af salmen. Lad os drikke vinen sammen ved hans bord. Lad os drikke vinen sammen ved hans bord. Når